Aarhus Water Living Lab er startet op af 14 partnere, der gennem det sidste år har skabt test- og demonstrationsfaciliteter. Water Living Lab er etableret ind i et område med vandforsyning, der allerede er fuldt digitaliseret. Det betyder, at der er god adgang til både data og simulering. Det betyder, at vi har skabt gode rum for udvikling. Vi har drevet og faciliteret processer, hvor der kunne ske co-learning og co-creation. Det har været vigtigt at tage udgangspunkt i udfordringer i drikkevandssystemet, og så finde de aktuelle udfordringer, hvor vi har brug for at finde nye løsninger. Samtidig har vi arbejdet med den organisering af et Living Lab. Hvordan bliver det et tillidsfuldt rum at være i og kan skabe udvikling og innovation. I et Living Lab er fokus på samarbejde og forståelse af de udfordringer, der skal løses, det vigtigste. Nyeste viden fra universiteter og det digitale know-how fra industri og SMV'er sættes i ramme af Aarhus Vands drifterfaringer og arbejdsrutiner. I den samarbejdsform bliver tiden fra idé til produkt betydeligt kortere. Der er arbejdet inden for et stort område af Aarhus Vands distributionsnetværk kaldet Driftsområde Syd. Vi har arbejdet inden for 6 udfordringer. I Water Living Lab er der et stort fokus på digitale løsninger. Der er arbejdet med sikker og effektiv datadeling, som trækkes ind i en digital tvilling til scenarier. Derudover med digital service og vedligehold. Der er især arbejdet med, hvordan vores vandoperatører i Aarhus Vand får bedre adgang til den værdiskabelse, der kommer via de digitale løsninger. I de teknologiske løsninger har der været fokus på realtidsvarslinger af ændringer i vandkvalitet. Der er også arbejdet med forbedret trykstyring. Derudover er der arbejdet med en ny og innovativ måde til minimering af vandtab i systemer. Så det overordnede mål for Aarhus Water Living Lab er at arbejde imod en driftsform, som er både effektiv og bæredygtig. Selvom det har været et relativt kort projekt med rigtig mange partnere, så synes jeg, at vi er kommet rigtig langt i Water Living Lab. Og vi kan med stor tilfredshed se, at der faktisk er fundet grobund for synergier på tværs af de udfordringer, vi har arbejdet indenfor. Water Living Lab er jo et langsigtet initiativ, og udover at der vil være videreførelse af igangværende aktiviteter, så vil vi rigtig gerne også invitere nye ind. Hvis I synes, det lyder spændende og er interesseret i at være med, så tag fat i enten Aarhus Vand eller Water Valley Danmark.